i første omgang på Spillerberg, og så Lunder ind på stregen. Der bliver kæmpet hårdt om bolden, Mads Christiansen. Og så er der udlignet igen. 18-18. Ja, og her skulle på Spillerberg måske nok have haft sig et frikast. Jeg kan godt forstå, at han gestikulerer. Det ligner et klart frikast, han bliver snydt for. Men stadigvæk, vær dygtig nok til ikke at få smidt bolden væk, og så på Spillerberg her igen. Når det er, at det kniber til, jamen så skal OB i forsvaret være meget, meget opmærksom på på Spillerberg. Det er ham, der laver de her finurligheder. Og Daniel Svensson. Situation, hvor der vel egentlig retfærdigvis også kunne være flotte for en straffekast. Han er i hvert fald helt den ene fod i feltet. Ja, han bruger i den grad den ene fod. Hvis han har det skidt, selvom han har stået helt forrygende. Ja, her ser vi igen, altså Daniel Svensson kommer løbende igennem feltet, og to situationer her, hvor KIF Kolding med rette, synes jeg, føler sig lidt dybt for et straffekast. Og nu tror jeg faktisk, de får det så. Nej. Det var det heller ikke. Mathias Gustafsson også i feltet her. Jeg synes jo, OB-forsvaret havde stor succes i slutningen af første halvleg med at komme langt frem og møde Kolding. Det gør de ikke i øjeblikket. Nej, de bliver selvfølgelig også kvad ind. Den fysik, Kolding-spillerne også ligger på. Jamen, så bliver de lidt presset. 6-5 sekunder. Og Mathias Gustafsson flår både snukket om kul og får rødt kort. Rødt kort til Mathias Gustafsson. Ja, den er der ikke så meget at sige til. Mathias Gustafsson ved selvfølgelig godt, selvom han brokker sig her. Han ved godt, der er en ting at gøre der, det er at rive Boris Snukkel.